Hej alle sammen og velkommen til en ny byggevideo. I dag så er det, at jeg lige hurtigt vil sige, at jeg livestreamer her kl. 19. Jeg ved ikke lige, hvornår den her video kommer op, men jeg livestreamer i hvert fald kl. 19. Så kom ind og se med. Det er selvfølgelig ikke præcis kl. 19, for jeg skal lige hurtigt gøre tingene klar. Så cirka kl. 19, ja. Cirka kl. 7 i hvert fald. Men i hvert fald, i dag så er det, at jeg bygger en slags grund til Amalie Sims 4-kanal, fordi at Amalie hun har ramt 2.000 abonnenter, og det er virkelig mange abonnenter. Og så vil jeg bare sådan lave en lille bitte speciel video, hvor jeg sådan siger tillykke. Så Amalie, hvis du ser med, det håber jeg sådan set, men hvis du ser med, så tillykke med, at du ramte 2.000 abonnenter, og jeg glæder mig så meget til at skulle se din Harry Potter-serie. Og hvis I ikke abonnerer på Amalie, husk lige at gøre det, hun hedder bare Amalie Sims 4-kanal. Inde på YouTube, og så hedder hun også Amalie Buck inde på galleriet, og jeg hedder Hai Simming inde på galleriet, hvis I selvfølgelig ikke vidste det. Selvfølgelig vidste I det, men i hvert fald, det her, det tog mig faktisk rigtig lang tid. Det tog mig faktisk noget med en time at sætte alt det her, fordi at, altså, det tager rigtig lang tid for mig at sætte ting, fordi at, det tog sådan en halv time sådan at finde ud af, hvordan det hele det skulle se ud, og så tog det sådan en halv time at sætte de her ting. Og en halv time, det er altså ikke meget, men så var det, at jeg kom til at slette alting, eller ikke kom til, men jeg var nødt til at slette nogle af bogstaverne, fordi jeg bare synes, at det bare så tomt ud, fordi bogstaverne de var for små, og så satte jeg nogle nye bogstaver, eller nogle nye lys, som skulle forestille bogstaverne, så ja, og jeg har hikke lige nu, så det er derfor, jeg sådan holder hikken inde i mig, så jeg prøver i hvert fald at holde hikken inde i mig. Men i hvert fald, lad os faktisk bare tale videre. Jeg vil lige sige, at jeg har ikke lagt en byggevideo op i virkelig lang tid. Lad mig lige prøve at finde min telefon. Jeg prøver lige at finde min telefon for at lige finde den sidste byggevideo, jeg har sat op. Og lad os se. Den sidste byggevideo, eller den sidste byggevideo, jeg har sat op, altså, det var collaben sammen med Freja Simming. Og det var for 6 dage siden, så jeg har faktisk sat en byggevideo op. Det er jo godt. Men jeg vil rigtig gerne, jeg kan i hvert fald sige, at jeg er i gang med et lidt stort hus. Så jeg glæder mig mega meget til, at I skal se det store hus. For den kommer også til at blive brugt i en af mine serier. Jeg kan ikke sige, hvad for en serie den bliver brugt i, men jeg glæder mig så meget til, at I skal se huset, for jeg kommer til at bruge rigtig lang tid på det hus. Og I kommer faktisk til at se det allerede på tirsdag. Ja. Det er et 100 baby challenge hus. Jeg kunne godt sige det. Det er et 100 baby challenge hus i hvert fald, men jeg kan ikke at sige, hvad for et slags det er. Det må I selv finde på, eller det må I selv sådan tænke over. Men glæder jeg i hvert fald til på tirsdag og til på torsdag. Fordi at søndag så er det livestreamer. Ej, ikke søndag. Lørdag. Jeg kan ikke lige huske, hvornår jeg livestreamer med 100 baby challenge. Måske bliver det jeg ikke livestreamer med 100 baby challenge i næste uge. Jeg må lige se, om jeg kan få tid til det. Ellers så vil jeg bare lige hurtigt sige, at jeg har faktisk fået nogle nye briller. Jeg ved godt, det er sådan lidt mærkeligt at sige det, men jeg har faktisk købt nogle nye briller. Og jeg er så glad for de her nye, fordi at jeg ser bare meget, meget, meget bedre med de her briller. Jeg har haft nogle, det var sådan meget små og rød. Jeg prøver lige at sætte dem væk. Jeg kan ikke gøre noget med de her skide briller. Nå, men jeg har haft sådan nogle røde briller. I kan selvfølgelig ikke se dem, fordi jeg holder dem faktisk lige nu i hånden. Men jeg har haft nogle røde briller, som var meget små til mig. Og jeg fik meget hurtigt ondt i hovedet, efter jeg havde brugt dem i 5 minutter, tror jeg. Så derfor er det, at jeg ikke har de her briller på længere. Men så købte jeg i hvert fald nogle nye briller. Og så var det sådan, jeg var over at få nogle nye briller og alt muligt. Men ja, det var meget fedt. Ja, og lige nu så er det, at vi skriver Amalie Sims 4-kanal. Vi har skrevet Amalie Sims 4, og nu skal vi bare skrive til nu skal vi bare til at skrive kanal. Og ja, I kan godt se, at jeg skriver et M. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg skrev det. Jeg var bare vist fucked up, tror jeg. Fordi jeg skrev sådan Amalie Sims 4 kanal. Det skulle sådan rigtig være Amalie Sims 4 kanal, men jeg skrev et eller andet med Amalie Sims 4 kanal. Ja, et eller andet kanal. Og der er heller ikke et M med i det, så jeg slettede det igen, og ja, nu kan I så se, at jeg laver det rigtige Amalie Sims 4 kanal. Ja, så kan I se, at jeg laver endet. Endet, det var så lidt svært at lave, faktisk. Fordi det blev sådan lidt for stort, kan man sige. Ja, det blev, altså, her kan I se det. Altså, det er ikke så flot, men det er også fordi, at jeg prøvede at gøre det sådan meget tegneagtigt, sådan lidt kreativt på en måde. Sådan lidt kreativt. Og det blev meget sådan skævt, kan jeg godt se. Men jeg er heller ikke så god til at sætte tingene lige. Det tror jeg ikke engang
Jeg tror nok, at hvis man skulle sætte tingene lige, så ville det tage 100 år. Altså, det ville tage virkelig lang tid. Men jeg tror faktisk ikke, der er andet at sige, end at Amalie, tillykke til dig, at du har ramt 2.000 abonnenter. Det er virkelig vildt, og du har virkelig fortjent det. Så ja, og vi ses i hvert fald alle sammen i næste video. Jeg har ikke andet at sige, end at I må bare nyde den her video. Husk lige at abonnere på Amalie Sims kanal, hvis I ikke gør det nu. Og ja, så kan I se screenshotsene til sidste videoen. Ellers så må I bare... Eller hvad er det, jeg skriver her? Amalie Sims kanal. Tillykke. Jeg skriver faktisk Amalie Sims kanal. Tillykke 2.000 abonnenter. Eller jeg skriver 2.000 subs, fordi der var ikke vist plads til abonnenter. Men i hvert fald... I må bare have det rigtig godt, og husk lige at abonnere på min kanal, hvis I ikke har gjort det endnu. I gør det ned i beskrivelsesboksen, og så abonner også på Amalie Sims 4 kanal. Ja, og I må bare have det rigtig godt, og vi ses i næste video. Jeg tror nok, jeg har lagt et link til Amalie Sims 4 kanal. Hvis jeg ikke har det, så husk lige at minde mig om det, for jeg glemmer hurtigt ting. Men i hvert fald, I må bare have det rigtig godt, og vi ses. Hej hej!